kystfiske, snorkeldykke og UV-foto, video. Djursland, Grenå sandstrand, den aller sydligste del. Grenå sandstrand er blevet kåret som en af landets 3 bedste badestrande på et tidspunkt, men det sjove det er, at der kan være rigtig mange fladfisk ude i snorkelafstand. Og det pudsige er også, at Grenåen, den mest betydningsfulde å, hvad havet angår på Djursland, har sit udløb ved Grenå by, der ligger et par kilometer op ad kysten, og jeg har set havet her. Det forventer jeg ikke på sådan et dyk midt på dagen her den 30. juni 2015, men det kunne være meget sjovt at se, hvordan det ser ud derude, og hvad der gemmer sig af bundliv. Jeg har lavet 2 videoer fra den her strand tidligere sidste år i 2014. En ved et pollerev, som ligger oppe i den nordlige ende, tæt på Grenå by. Der var der blandt andet sletvar, hvis man trykker pollerev på YouTube, så kan man finde den. Og en midt på bugten her på stranden, der er cirka 4 km lang, hvor der var et rigt bundliv, som man kunne forsyne fryseren med, som man også kan se i Grenå sandstrand, tror jeg, her. Men det her det er så den tredje fra den sydlige ende, eller det vil sige den sydlige ende, hvad tilgængelighed angår. Katholm Strandvej går langs med. Selve sandstranden fortsætter 1 kilometer eller 2 ud til det, der hedder Havknude derude, som er et kendt havsted, som man skal være lokalkendt for at finde. Der har jeg også et par videoer fra. Men lad os se, hvad der gemmer sig under vandet her fra Grenå sandstrand, den sydlige ende på Djursland. Det var et interessant bundliv. Små tunger. Sletvar, formentlig ikke pikvar. Noget meget småt yngel. Jeg ved ikke, hvor godt det kommer med på videoen. Skrubber som sædvanligt. Små skrubber og større skrubber. Mange fladfisk. Jeg så ikke andre typer af fisk. Havre skal man ikke kunne forvente at se, selvom de kommer ind tidlig morgen og sen aften. En nålfisk så jeg. Nogle fjæsinger, som man skal passe på med. De er giftpigge. Sammenlignet med hugormbid. Det er mest sandbund. Man fanger nok ikke det store ved almindeligt kastefiskeri, men tidlig morgen og sen aften er det absolut ved at gå efter havørred, der er inde på lavt vand for at foragere. Jeg svømmede ud på en 3-4 meter vand, indtil at sigten var sådan, at det var usikkert at se, hvad der var nede på bunden. Mange af fiskene er rigtig godt kamufleret. Det hele ser sundt og godt ud. Det er jo Djurslands Kattegatvendte østkyst, vi er på, hvor der notorisk er godt. Det er en primært 50 km stenkyst, men alt sammen, hvor det bliver tilpas dybt til både kastefiskeri og til snorkeldykning rimelig hurtigt. Men det her det er primært en badestrand med den finesse, at der er rigtig mange fladfiskere at hente derude. Det har der været på alle de 3 dyk, jeg har lavet herfra. Der er virkelig et bundliv. Retning derover er Sverige, 70-80 km over elven. Og Anholt Havvindmøllepark ligger ude i det fjerne, som man enten kan se eller ikke kan se på billederne. Den her vej op, der er den centrale del af Grenå sandstrand og Grenå havn i bunden. Men et sted, man kan kombinere med almindelig badedagsferie, hvis man har lyst til det. Og så kan man ellers forstyrre sine fisk og dykkelyst, alt hvad man vil på de her kyster.
Aftensmaden er rimelig sikker at hente herude, selv i almindelig snorkeludstyr med nogle svømmefinder og badebukser. Op og ned langs kysten er der rigtig mange gode stenrige fiskesteder. Og også flotte steder med tang og meget varieret bund, som det er spændende at kigge på. Også hvis man vil have noget UV-foto. En 10 km længere op ad kysten er Karlby og Karlby Klint, Sangsby Klint, kalkklinter, der også har formationer ude i vandet, hvor det er interessant at dykke. Så der er rigtig meget her, og samtidig er det ikke, altså det ligger meget centralt midt på Djursland. Der er vel 20 minutters kørsel til Ebeltoft mod syd. Og altså det der er noget af pointen her, det er, at man altid kan finde en kyst, hvor der er lag. Det er en stor fordel at have fralandsvind, når man dykker, fordi vandet er simpelthen klarere. Så slut fra den nordlige ende af Grenå sandstrand. Hvis man vil have et sted, hvor man har det for sig selv, jamen, så skal man gå op her. Det er Katholm Strandvej slutter cirka hvor jeg er, og hvis man går lidt længere op, jamen, så er der meget mere øde og meget færre, der nogensinde har dykket. Der er en cykelrute op langs med, som man eventuelt kan benytte. Slut herfra.